Vi er tilbage endnu en gang her på kanalen med noget ganske, ganske enkelt fodbold content, simpelthen, som skal handle om Chelsea i dag igen. Og jeg har ikke lavet de her slags videoer noget tid nu, men jeg har fået efterspørgsler på det, og jeg tænker også, at der er noget tid, som jeg bare snakket omkring Chelsea sådan generelt, så hey, lad os hoppe ud i det. Først og fremmest i hvert fald, vi spillede kampen i går, som jeg optager efter, lige efter kampen er blevet spillet færdig. Øh, men jeg, det video, den her video kommer først ud dagen efter. Simpelthen, vi har lige slået da. 4-0 i Champions League, vores anden Champions League-gruppekamp i den her sæson, her efter vi spillede 0-0 mod Sevilla i sidste uge. Som altid, når jeg optager, så skal min kat selvfølgelig lige være med i baggrunden, fordi hun vil også gerne have noget fame. Det skulle hun have lov til. Hun blev bare stående der, eller hvor hun var tænkt sig at gå hen undervejs. Men her endnu vi slår som sagt Crash Der 4-0 i Champions League, hvor jeg vil sige... Altså nu kommer jeg bare til at gå igennem kampen stille og roligt. Og jeg vil først og fremmest sige, altså igen, igen, igen ligner det, at vi er et hold, der ikke rigtig har noget så helst idé det om hvordan vi skal spille, altså vi har absolut ikke nogen clear spilstil overhovedet, altså det er sådan lidt det er sgu sådan lidt, håb uh, på at der er en eller anden, der gør noget tilfældigt uh, en eller anden, uh, en eller anden uh, individuel præstation, der, der kan tage os igennem kampen og det er meget frustrerende at se faktisk, også fordi i hele første halvleg, altså vi kommer foran 1-0 selvfølgelig, fair nok på Holstein O'Doyle's mål hvor jeg vil sige, der er vi æder med med heldig med det drop, der skiber laver. Hold kæft, det var ringe. Øh, og jeg vil bare sige som Chelsea-fan der, hvor er det rart endelig at se, at det er modstanderens keeper, der laver drops. Og ikke vores egen. Altså Jesus. Men altså også bare helt den første halvleg jeg sidder man virkelig og tænker, hvor, hvor, skal det komme fra? Altså, øh, hvem, hvem, skal kræve målene? Fordi vi har ikke rigtig sådan nogle virkelig, virkelig clear-cut chancer, føler jeg. Øh, vi prøver at skabe lidt, men det bliver bare sådan lidt igen, altså det er ikke som, at man sidder og tænker, åh, oh, god, altså, god, idé, vi lige fik der med den der aflevering det får vi sikkert at se igen. Nej, det er sådan lidt, ja okay, det var sådan, siger ikke, der måske lige valgt at tage bolden og sige, vi prøver den her random aflevering, og så nogle gange virker det bare. Øh, og det kunne også være andre spillere, der gjorde det selvfølgelig. Så, så det, det var virkelig meget individuel position, følge, jeg først og fremmest der. Så kommer vi ind i en anden halvleg, hvor igen kraften der presser, presser rigtig meget på, og hvis de havde været skarpere, så kunne de snilt have fået et mål med i dag. Øh, det var ikke fordi de havde sådan en 100% chance, føler jeg overhovedet faktisk, men de, de, spillede sgu egentlig meget fint, og de kom frem til muligheder, som sagtens kunne være blevet til mere, igen hvis de var lidt skarpere. Vi har også det der straffespark i første halvleg, hvor, ja, Shoshinu, altså manden brænder så sjældent, og så lige pludselig har han brændt to i den anden sæson allerede, både mod Liverpool og mod Krasnodar der, og den, den der mod Krasnodar kunne simpelthen have, have vist sig den afbrænder kunne simpelthen har vist sig at være meget, meget afgørende, fordi igen, det er på et vigtigt tidspunkt, den kommer 0-0, og så er det bare der, man skal bringe, bringe sig selv foran, og det gør vi bare ikke. Shoshino, virkelig skidt af ham, øh, desværre. Men okay, vi kommer så fra, vi, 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 vi kommer igen. Frank Lampard laver simpelthen tre udskiftninger på én gang på et tidspunkt, hvor det er Mount, der kommer ind i stedet for Kurtic, Kante ind i stedet for Shoshino, og så er det Pulisic ind i stedet for Hotsen og Og de tre udskiftninger, de gjorde simpelthen en hele forskellen. Vi laver også to mere efterfølgende. Jeg mener, hvad er det, vi laver? Vi skifter, vi skifter Emerson øh, ind. Og det må være, i stedet for Chilwell var det. Og så var det Tim men i stedet for Hakim Ziyech. Øh, og virkelig efter, altså, vi lavede det udskift der, så kom, for fik vi meget, meget mere styr på kampen. Vi skifter nødvendig også over til en 4-3-3 formation. Og problemet er lidt i at man sidder som Chelsea-fans, og jeg er sikker på, at mange af jer Chelsea-fans, der sidder og sender med her, og tænker sådan lidt, hvad er vores bedste holdopstilling virkelig? Fordi så har vi prøvet 4-2-3-1, som jeg også var en af dem, der sagde, var vores bedste formation på et tidspunkt. Og nu sidder man helt der og tænker, er, det, er den virkelig det? 4-3-3 siger vi over at vi gør det bare så meget bedre. Altså, vi, har, vi, vi blev simpelthen kørt rundt på den midtbane der, fuldstændig i, i, ja, de første 60 minutter, basically. Da vi så laver udskiftningerne, så får vi langt, langt mere styr på det. Kovacic var virkelig, virkelig ikke skarp i dag. Mam kommer ind og gør det rigtig, rigtig fint. Kante, han er jo altså, vores bedste spiller, så ja, det gælder sig selv. Og øh, hvad hedder det, Pulisic kommer også ind og har også et virkelig, virkelig vigtigt indgreb. Spiller virkelig, virkelig godt, da han kommer ind. Og ikke nok med det, så får vi også øh, Tim men laver et assist. Og Emerson var bare sådan lidt, ja, bare for at give noget spilletid, tror jeg. Så ja, der er der ikke så meget at sige til. Men i hvert fald, jeg vil sige, efter vi skiftede den formation der, altså vi får så fremmest straffesparket Timo Werner, som jeg føler, på jeg føler godt nok, den er tynd, fordi jeg har, jeg har altid været, jeg har altid kritiseret spillere for, at, at hvis de er inde i straffesparksfeltet, og de har en mulighed, øh, altså det angribende hold har en mulighed, så bliver det ofte sådan, at i stedet for, at man prøver at spille den større, eller man prøver at, at gøre et eller andet for at score et mål, så har du bare til den og håber på, at den rammer en forsvarsspiller hånd. En hånd. Og jeg ved virkelig, om det er det, Pulisic også sådan lidt halvbevidst måske forsøger at gøre. Men det der med, at den simpelthen bare rammer kraften deres, Jeg ved ikke, om det var på brystet eller på knæet, eller hvor det lige præcis var. Den rammer i hvert fald på kroppen først. Og han har armen sådan her eller sådan noget. Og så selvfølgelig uheldigt, uheldigt rammer den op på armen. Hvor ja, den rammer armen. Ja, armen er uden for kroppen. Ja, det kunne have potentielt blokeret en scoringsmulighed, Men jeg synes simpelthen, at man dømmer straffespark på den. Synes jeg er alt, alt. Alt, for voldsomt. Jeg, jeg er virkelig ikke fan af det. Jeg synes, at det er en virkelig hård regel. Altså, hvad skal forsvarsspilleren gøre der? Altså, det ved jeg ikke, om det bare mig. Jeg, jeg, jeg føler ikke, at det er. Og det er også vigtigt, at jeg korter det ud nu. Fordi på et eller andet tidspunkt, så får vi dømt det straffespark imod os på den måde. Og når jeg så sidder og køleser det, så sidder folk sikkert bare og siger, at det er fordi, jeg er Chelsea-fan, og jeg bare har brillerne på osv. Nu siger jeg det nu, hvor vi fik noget ud af det. Jeg synes, det er for dårligt. Jeg er ikke fan af det. Øhm. Ja, altså, hvis de er uenige med det, så lad mig endelig høre, hvad jeg synes om det i hvert fald. Fordi jeg, jeg kan godt forstå, at der kan være i meninger omkring det. Fordi ja, muligheden for dømmen er der. Så ja, sådan er det bare desværre i fodbold. Virkelig, virkelig kedeligt, at det skal, det skal gå sådan, men sådan, sådan er det bare. Men efter det, altså, så har vi styr på det. hvad hedder det? Hakim Ziyech scorer faktisk et rigtig, rigtig, rigtig fint mål. til 3-0, første Chelsea-mål for ham. Øh, virkelig tilfreds med det og derefter så scorer vi altså til, til 4-0, meget lige, lige efter en anden hurtigt, så får vi øh, de der tre mål faktisk, jeg tror det var sådan, øh, jeg tror det faktisk jeg har det her, vi scorer det efter 76, 79 og så i det 90. så basically så scorer vi tre mål på et kvarter i, øh, til sidst i kampen, som er sådan lidt, øh, hvor, hvad fanden kom det fra, det kom nok fra, at vi skiftede til den 4-3-3-formation. Så ja, igen, virkelig positivt indhop, vi får af samtlige indskifter faktisk. Og igen, altså Tim Abraham må jo også lige give skud for det øh, oplæg, han laver til, til Pulisic. Virkelig lækkert at se de to i gang igen. Også det er to spillere, rigtig gerne vil have i gang, fordi vi får virkelig meget brug for dem. Pulisic ekstra meget selvfølgelig, og Tim Abraham er også bare... Det er vigtigt at få ham kørt varm igen, fordi han kan helt sikkert blive vigtig for os, og han har også Uden tvivl på potentialet, det så vi jo i sidste sæson. Men ja, vi skal simpelthen have gået over spillerne, simpelthen have lavet nogle, øh, nogle ratings, som jeg plejer at gøre. Ikke at jeg plejer at give dem en specifik rating, jeg forstår egentlig bare sådan omkring spilleren. Så vi starter selvfølgelig ud først og fremmest med keeperen, som er bare Edouard Mendy igen. Og ikke nok med, at jeg siger igen, at han startede. startet. Så igen til, at han også holder clean sheet. Det er simpelthen tredje clean sheet, vi holder i streg nu. Mod Sevilla, mod United, mod Krasnodar nu. Hvor to af de hold er jo også to hold, som jeg nok havde forventet ville score mod os. Øhm, han holder simpelthen været på rent, og igen i dag altså, han er virkelig en vigtig keeper for, for os at få ind, og det kunne vi jo selvfølgelig også se specielt mod ved kampen mod United. Øhm, altså, han virker bare sikker det jeg godt kan lide ved ham, han virker selvsikker, han virker frygtløs, han går ud i bolden, han er, han er pisse ligeglad, altså han, han er bare sådan prøv at høre, jeg er fucking chefen, og nu skal jeg vise jer hvorfor jeg er det, altså det er virkelig virkelig, virkelig stor fan af ham indtil videre har simpelthen holdt ren bur i alle kampe han har spillet for os, på nær den mod Tottenham hvor han holdt, øh, eller hvor, hvor de scorede med, jeg tror det var sådan i 80'ens minutter eller sådan noget der, der var ikke lang tid tilbage i kampen i hvert fald, så det er også lidt trist at, at den lige ødelægger hans, hans 100% record der, men øh, i hvert fald man man kan sige, at han har han har rent bur mod Palace igen mod Sevilla, United, Krasnodar nu. Fire, øh, fire clean simpelthen. Kæmpe stor fan af ham, og lige nu ligner det, at det nok var en af de vigtigste transfers, vi fik hen i det her, i det her transfervindue her, fordi hvis det, var, hvis det var Kepa det der, så havde det godt kunne være blevet meget, meget farligere, og også imod nogle af de andre hold, jeg har nævnt tidligere. Vi, altså, den sidste kamp Kepa spillede, lukkede vi tre mål ind mod, mod Southampton, og vi har Southampton i midten af fire andre kampe, hvor vi har holdt rent bur i alle fire kampe. Og den ene kamp, vi ikke har holdt ren bur, hvor vi selv endda har lukket tre mål, der har keeper stået. Altså, I'm sorry, det kan ikke, det kan ikke være tilfældet. Det kan det er simpelthen ikke være. Det nægter jeg. Så ja, kæmpe stort tilfreds med det, i hvert fald først og fremmest til, til Mandi. Simpelthen så fantastisk at have en keeper, der endelig fucking kan finde ud af at redde, redde skud. Altså, Højrebakken, der købte en masse Quetta, hvor jeg ville egentlig gerne have haft en, en Reece James i den her kamp her, fordi jeg nok havde forestillet mig, at Krasno ikke ville være så meget på bolden. det ville være så, der havde mest boldbesiddelse, og der ved jeg, at, at Reece James han er klart bedst at have det, når du har bolden meget. Det er så, hvad det er, at Spilicueta spiller en, en okay kamp. Altså, det er jo ikke det største for ham at lave. Han, han gør det fint som altid. Han gør det, man forventer af Spilicueta. Altid rutineret. Altid en, en fin prestation, du kan forvente af ham. Så har vi Rydiger, som overraskede mig meget, meget simpelthen. Øhm, altså, han, han kommer ind i første kamp i den sæson, så vidt jeg ved og ser sgu egentlig meget komfortabel ud. jeg synes, at han har virkelig fine indgreb, og han kommer godt ind. Øh, altså, virkelig, virkelig solid defensiv. Der var ikke eneste tidspunkt, hvor, som jeg normalt har det med Rydiger, Og jeg tænker, åh oh, gud, åh oh, gud, åh oh, gud, please ikke fuck up. Det havde han slet ikke her. Ikke lige, hvad, jeg kan mindes i hvert fald. Altså, jeg er gået glip af det. Øh, så lige på det punkt, fair play, respekt til, til øh, håber, at han kan, han kan holde den form op, fordi det kunne vi helt sikkert få brug for. Sumar igen også spiller, og heldigt for os, at han ikke bliver skadet, fordi det havde ikke været særlig sjovt. det så ret voldsomt ud først og fremmest. Jeg troede virkelig, jeg troede virkelig at han, han havde fået en hjernerystelse. Øh, havde han umiddelbart heldigvis ikke, det kan være de fedt ud af, at der har været noget alligevel, når han, når han lige bliver tjekket ekstra op en gang. men så vidt jeg ved, ikke noget galt med ham, hvilket er virkelig, virkelig, virkelig fint. Og der var heller ikke så meget galt med hans præstation, faktisk jeg føler, han spiller en, en, fornuftig nok kamp. Så har vi tjovet på venstrebakken hvor igen... Ja, det, det, er lidt svært at bedømme ham, fordi jeg føler ikke rigtig, at jeg så sådan vanvittigt meget til ham. Han, så, han, han, var lidt det, som vi, vi plejer at se til ham okay rolig på bolden. Øh, nogle gange sådan, der var lige, jeg mener, der var en enkelt gang, og det var lige i hvis hvor det klippet for ham defensivt. Ellers så, altså, der var ikke det meste, jeg lavede for ham. Øh, jeg, jeg, jeg føler i hvert fald ikke, at det, det at jeg sidder her, jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal sige, siger hans situation faktisk, fortæller vist rimelig meget om det, altså, der var ikke så meget at komme efter der. Noget, der skal egentlig være noget at komme efter, det er altså på midtbanen, og der skal jeg lige hoppe ind i det først og fremmest her, jeg holder for længe, jeg skal lige være sikker på, at jeg får det alle med her. Vi har så altså Kovacic, og Jorginho, som begge to spiller en meget, meget, meget... Ikke dårlig, men i hvert fald ikke en særlig fantastisk kamp, de får spillet de to der. Chachinho øhm, brænder straffesparket, det er selvfølgelig uheldigt, men også så han meget, meget usikker ud. Han giver et dumt hjørnespark væk en gang. Æm, det jeg savner fra Chachinho, det er simpelthen at se de der lange afleveringer der. Der er et moment specifikt i kampen, jeg kan huske, i første halvleg, hvor jeg mener, at det holdt sådan noget der løber helt fri over i venstre side, og Chachinho har altid i verden til at slå bolden, og så gør han det ikke. Han vælger bare at lave en sidelands aflevering. Hvor det sådan, at det føler jeg så lidt for ofte i forhold til, at han er en spiller, der kan det her. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke gør det. Det pisser mig lidt af. Sådan er det. Men i hvert fald Jorginho. Ikke godt nok efter min optik. Og det samme kan man sige om Kovacic, som ellers er en af mine yndlingsspillere. Fantastisk spiller, når, når han ja, sjovt nok ikke er trash, ligesom han var i dag. Jeg ved ikke, hvor det kom fra. Føler jeg, at han, han er altid en af dem, man kan regne med. Kovacic. Øh, altid styr på det kommer altså altid godt med i kampen er dominerende på bolden, er rolig med sin boldomgang, han fører bolden frem, det fik vi ikke rigtig at se i dag, øhm, han var sådan lidt øh, anonym et eller andet sted, og det var også det, jeg var inde på tidligere med, at vores, vores midtbane bare så sådan lidt, æh, ud, ikke, sådan lidt, øh, ja, hvor, hvad, okay, fair nok, øh, man ved ikke helt sådan, altså han, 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 han så usikker ud, og det gør sig jo også, Så lige de to der, ikke særlig stor øh, fan af deres præcision i hvert fald. Men vi har dog en Kai Havertz, som han er ved at blive lidt, jeg ved ikke, er frustrerende nok ikke i ordet. Men man sidder og æver sig rigtig meget som Chelsea-fan, fordi han er købt ind for et stort børnløb. Og uanset en af de største talenter i verden, lige nu. Men... Han ser bare, han ser ikke, det er ikke fordi han er dårlig, synes jeg. Han ser bare ikke sikker ud. Han, han ser ikke komfortabel ud, når han er på bolden. Fordi han havde et enkelt moment i anden halvleg, hvor han får bolden i fødderne med ryggen til forsvarsspilleren. Vinder, simpelthen som en til lærken, sætter forsvarsspilleren af. Og man tænker bare sådan lidt, hvis han gør det der, hvorfor så ikke igen? Altså det var sådan, det, det, måske, måske det er det bare mig, men jeg føler i hvert fald, at han er ikke nok med i, i spillet, og han ser ikke komfortabel nok ud, han kreerer ikke nok, han, jeg kan ikke huske, om han nogensinde har haft et, altså, jeg kan, jeg kan ikke huske, om han nogensinde har taget et skud for os udefra, altså sådan, hvor, han bare tænker, fuck at jeg prøver, Øhm, simpelthen ikke direkte nok, ikke aggressiv nok, han er sådan lidt for at det lidt for stille og roligt, øhm, fokuserer med på ikke at lave fejl, end at forsøge at lave noget, og så måske lave noget godt, eller måske lave en fejl. Øhm, meget frustrerende, men igen, The early days, øhm, Ja, det skal nok komme, håber jeg i hvert fald rigtig, rigtig meget på. Så har vi to kanter, som var Zik og Hold Hvor noget får lov at starte i dag, det er altid et plus i min bog, når holde noget døje starter. Øhm, selvfølgelig en spiller, jeg håber alt det bedste for, fordi jeg selv godt kan lide ham. Øhm, men igen i dag, er man sådan lidt... Er han svaret? Det ved jeg ikke. Jeg har han scoret et mål i første halvleg, som så også var et kæmpe drop af keeperen. Og udover det, så bare han meget anonym. Han kommer lidt mere igen i anden halvleg, føler jeg. Øhm, og, og det må man selvfølgelig... Altså, fair play for det. Men det er måske heller ikke helt tilfældigt, at det moment, vi skifter ham ud, så er vi også lidt stærkere offensivt. Fordi han er sådan lidt en spiller. Han er vores, han er vores svageste led offensivt. Uden tvivl, hver gang han spiller. Og jeg ved ikke, om det er bare er mig. Øh, hvis der er nogen derude, der sidder og er helt uenige med det, sig endelig til. Jeg føler jeg i hvert fald ikke i, i, igen, må jeg desværre sige. Jeg føler ikke endnu, at han er klar, basically, men på den anden side, det, han bliver heller aldrig Carlsen ikke for lov til at spille kampe, så jeg kan ikke kritisere ham for at starte ham i dag, jeg synes det er helt værd, at han får lov til at starte i dag, holdt sådan noget døg, og at han får scoret et mål det er sådan set det vigtigste, det hjælper på hans, på, hans, selv, på hans confidence selvsikkerhed, så så meget sagt, stor fan af det sig ikke, vores anden kan simpelthen spiller en fantastisk kamp, hold kæft at han god i dag, jeg vil dog sige, at han har et par afslutninger, han har et ud ud på kanten af feltet i første halvleg, så har han også en i anden halvleg, hvor han får bolden ind i modstanderens felt og laver den svageste afslutning lige på Kimo. Det lignede sådan en 5 meters havlevering, han prøvede at lave til ham. Øhm, jeg føler, at han manglede lidt skarpt i sine afslutninger, men udover det, var han virkelig overalt på banen i dag. Altså han var meget, meget dominerende, kom med hjem og hjalp til og så videre, Når han fik bolden i fødderne, så, så, følte man sådan lidt, okay, der kunne godt ske noget farligt nu, og øh, får så også sit mål i sidste ende, hvilket jeg er så tilfreds med. Han er fantastisk virkelig i dag, fordi jeg, føler, at han spiller en, virkelig, virkelig, virkelig fornuftig kamp. Så skal vi frem til Timo Werner, vores sidste spiller fra start 11, som også har scoret mål, godt nok på straffespark, men igen, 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 igen. Så er man sådan lidt. Timo Werner. Hvordan skal vi få ham ind på det her hold her? Fordi han er den her spiller her, der kommer ned bagved, ligger lidt dybt, han får overleveringen sendt af helvede til, og han indhenter bare bolden. Du ved bare, at han indhenter den, uden problemer. Og igen er man sådan lidt, det ser man ikke rigtig noget til i dag, men jeg ved også godt, det er fordi, det er mod der. Altså, det er et hold, der spiller med en, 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 hvad kan man sige, en dyb baglinje, altså står rigtig langt tilbage på banen, så det er svært for ham at få det udnyttet der. Der har han ikke en mulighed, og jeg mener, det er første halvleg, hvor Harvard får bolden lige sådan omkring midten af banen, og han skal bare sætte værner i dybden, men han ligger simpelthen en, en forfærdelig aflevering, der ligger bag ham. Og det er jo netop der, man skal sige, okay, nu der skal man sende ham i dybden, og så skal han bare løbe op og score. For han ikke lov til, men han kommer stadig på scoringstavnen, hvilket jeg er fuldstændig tilfreds med. Rigtig godt straffespark, han tager i øvrigt, og måske kunne man godt argumentere for, at han måske ikke skulle tage at, at, tage dem fremover i stedet for Shoshino, hvis Shoshino selv er ud, og ikke nok med, at Timo Werner bare så stensikker ud på det straffespark, altså flækker den bare ind øh, i det ene hjørne, øh, så fair play for det i hvert fald. Men ja, det var start -elveren. vi skal lige hurtigt gå over de fem udskiftninger også, fordi jeg føler faktisk, at normalt er det svært at sige meget om udskiftningerne, men lige den her kamp her, var det, var det faktisk for os, føler jeg. Kanji kommer ind først og fremmest, ikke så meget tid til det, hver gang, hver gang jeg nævner Kanti i de her video her, så er det det samme, jeg siger. Verdensklasse, han er det bedst, bedste midtbanespillere, vi har, bedste spiller, vi har, måske endda også klart en af de bedste i ligaen, hvis man vil gå så langt og sige det også, det føler jeg i hvert fald godt, man kan sige. Så ja, en god til cool fair play, top karakter til ham, for det han kommer ind og leverer, ser stensikker ud, har bare styr på det, og han er nok den, vi har sværest ved at droppe, hvis vi kigger på, et, uh, hvis vi kigger på en start eller så er han klart den midtbanespiller, der først og fremmest skal være på every single time, hvis du spørger mig. Tammy Abraham kommer også ind, og det er jeg også glad for, fordi igen også en spiller. Mange af de her unge spillere generelt altså er, jo, er jo en, en hver fans startings, man håber, de kommer ind og gør det rigtig godt. Tam Abraham kommer ind, laver et assist til Christian Pulisic, hvor han egentlig får bolden godt. Altså han, han mosler simpelthen meget simpelt bolten bolden af, af forsvarsspilleren, ligger den stille rundt til Pulisic. Så ja, fint indgreb, han gør på de få minutter, han får lov at spille til Abraham. Så har vi Pulisic, som også kommer ind og Får et mål. Fair play. Først og fremmest for det. Ikke så meget tid til det. Igen kommer han ind. Og han er meget meget mere direkte end Hudson O'Doye er. Øhm, så vidt jeg ved var det også. Det var. Skal vi være helt sikker. Det var Christian Pulisic der kom ind i stedet for Hudson døg. Ret mig lige hvis jeg, hvis jeg tager fejl der. Det mener jeg. Jeg er rimelig sikker på at det var det. Fordi. Ja fordi Thierry kom ind i stedet for C.E.K. Ja. Okay det var. Så vidt jeg ved. Ja. Er var det Pulisic, der kom ind i, i stedet for Hudson Odoi, og, og der ser du også, hvorfor, at det kan der ikke være nogen tvivl om, selvfølgelig, det ikke, fordi der var nogen, der regnede med, at det var anderledes, men han er, han er, han er den bedste spiller af, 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 af ham og Hudson Odoi, bare lige hvis I var i tvivl, og han er bare meget mere direkte Pulisic, meget mere moden i sit spil, meget mere træfsikker, lidt mere, som du ved, hvor du får, hvilket jeg er stor fan af, så helt klart, han også bare skal starte fremover, altså han er en af vores bedste spillere i øjeblikket. Mason Mount kommer ind, og han er egentlig den, der, der kommer til at ændre midtbanen for os, fordi så vidt jeg ved, så kommer midtbanen efter, han kommer ind, til at hedde Kante, Mount og Havertz. Øh, og Mount er meget bedre på midtbanen, end er på, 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 på kanten. Altså, jeg forstår ikke. Altså, jeg håber fandme. Altså, jeg håber med, at Lampard har indsat det her til næste kamp, fordi ellers så er vi færdige. Altså, Mason Mount på den kant af det fungerer ikke. Også fordi det er bare det, vi har de bedste spillere. Altså, vi har, øh, først og fremmest jeg har ikke, på den ene Og vi har Hvad hedder det Pulisic på den anden Så det er sådan lidt Selvfølgelig skal de bare starte Every time der Og hvis det bliver helt seriøst Så kan man skifte sådan en Som Hudson I stedet for Werner kan spille der Harvards kan spille der Altså der er så mange muligheder derude Men midtbanen er der Hvor vi har problemer Og at have en spiller som ham Som er lidt mere han er, han er ikke direkte Boks til boks Men han er i hvert fald En meget defensivt orienteret Midtbanespiller Og han er jo perfekt At have netop på den plads der, fordi så har du Kante, der rydder alt op. Du har Havas, lidt mere offensive type, og så har du Mount, der sådan ligger og supplerer lidt der, hvor, hvor der er nød nødvendighed for det. Så kæmpe stor fan af, at han kommer ind på den plads der. Jeg håber, please Lampard, hvis du hører mine fucking bønder, spil ham på midtbanen fremover, i sted for fucking kanten. Altså, hvor så kan det være? Thank you. Og sidst men ikke mindst, Emerson jeg skulle sige efternavn, det ved ikke for. Amazon kommer ind i stedet for Chilwell, og ja, øhm, færre. ja, men ja, yeah, det var faktisk så eller bare det, der var at sige til kampen. Simpelthen 4-0 på Krasnodar, endnu en gang sindssygt lækkert, at vi kommer i gang med en sejr her. Også et hold, hvor man siger, altså det er jo et hold, vi på forhånd nok har sagt. Hvis jeg skulle have sagt, at vi en på forhånd, så ville jeg nok have sagt 4-0. Så det lever op til forventningerne. Dårligt tog det lidt tid, men jeg håber, at vi har lært noget der. Det vigtigste det er, at vi lærer det her. Fordi vi slipper sted med ikke at spille god fodbold i nærmest en ja, nærmest, hvad kan man sige, to tredjedel af kampen, at vi så alligevel får en kæmpe sejr med hjem fra Rusland af, altså, det er perfekt, og det er også bare det, man siger, lad os tage det med videre, lad os bygge videre på det nu, fordi nu har vi måske fundet nøglen til, hvad der kan være vores, vores hovedformation fremover i hvert fald, det håber jeg, men nu må vi se, hvad der sker. Men ja, det bliver altså det for den her video her, mine damer og herrer, og udover det, så er der faktisk at sige en tusind mange gange tak, fordi... Er ligesom, altså. Hvis I har nydt den her video, her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til YouTube her. Og vi ses.